Jeg hedder Lina Sørensen. Jeg er professionel musiker og uddannet på Musicians Institute i Hollywood, hvor jeg tog min bachelor i bas. Da vi først i folkeskolen blev introduceret til rigtige instrumenter, der kan jeg huske igen, og jeg gik straks mod det her høje instrument. Det var højere end mig på det tidspunkt, jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg spurgte min musiklærer, hvad er det? Det er en basgitar. Den skal jeg spille. Spil på livet.